gjort nu, det er, vi har... Ja, Anne-Sophie har puttet olien ned i den der kolbe. Og så har vi sat den på en varmeplade. Og det vi skal prøve at se, det er, om når vi putter reagensglasset ned i olien, om det så ned i reagensglasset ned i kolben. Ja. Nej, Så skal man se, om olien det ryger op i, og det gør det ikke lige nu. Og det skal vi se, om ændrer sig, når vi varmer olien op. Ja, og så har vi sådan en magnet, puttet en magnet ned. Så når vi skruer på den her, så bliver den vild. Det er for at røre rundt i olien, når den bliver varm. Se mit reagensglas, det er gennemsigtigt som luften. Alt hvad jeg ejer, det er gennemsigtigt som det. Det er fordi jeg elsker alt det gennemsigtige, og fordi en spøgelse er min ven. Se mit olie, det er gul som solsikker. Det er gul som det. Det er fordi jeg elsker alt det gule, og fordi en kylling er min ven. Okay, vil du være med på beatet? Se min kjole, den ligner Anne-Sophie. Hvad vi ejer, det er ligesom hende. Det er fordi vi elsker Anne-Sophie, og fordi Anne-Sophie er vores ven. Så når vi hæver temperaturen her, eller temperaturen der er hævet, så udvides luften inde i reagensglasset og bobler lige så stille ud i enden. Og så til sidst er luften så rød ud. Ja, så er der røget meget luft ud. Så til sidst, så er der røget meget luft ud, og så kan olien komme op, når vi køler den af igen. Som hun sagde, så bliver ting små, når de bliver kolde. Anne-Sophie? Oj, der er en hund. Der er en hund. Lucky! Ej. Tjek lige, hvor mange grader der er. Almost 80. Velkommen til det fysiske hjørne. Det kemiske. I dag er vi i gang med at lave en oliesmoothie med luft. Det vil gerne have puttet. Når temperaturen går ned. Og så kan I jo se nu, at glasset det er ved at forsvinde lige så stille. Og temperaturen den falder. Kan I ikke se det? Olien den stiger. Man kan ikke se bunden af glasset lige nu. Ja. Og vi sidder så og venter på. Okay. Jeg gider så ikke holde den længere. Lige nu sidder vi og kigger på, at olien den bliver afkølet. Og hver gang olien bliver afkølet, så ryger olien op i vores reagensglas her. Man kan se, hvordan bunden faktisk er forsvundet i reagensglasset. Bunden er hernede ved bunden af glasset. Og samtidig med, at temperaturen falder, så falder rumfanget i reagensglasset også. Min mor siger, at tykke piger ikke kan smile, men se.